Amon, tag, og jeg er stadig mod. Det er også. Eller skins hedder det. Lækker lidt, når jeg spiller. Jeg ved ikke, om det er internet, der er galt med. Fuck, der er stil på det lort her, mand. Ja, for helvede, man kan godt mærke det. Yeah, I know. Jeg lægger godt nok ikke. Det er sgu da fordi, jeg lige har været inde i game. No. Hvad fanden, det var et grimt navn. Dinglehopperen. Hvad fanden? Esben, vi er bare så meget bedre end ham jo. Ja, for lige se, hvordan jeg køber en AK, mand. Kæft lang tid siden, jeg spillede det spil her, mand. Mate, how? Hvad er det? Det er Typer, der står lige der! Jeg gider ikke spille med dem, de er for gode. Dick swinger. Det er ikke sgu det her. Revive mig. Det kan jeg sgu da ikke. For meget Battlefield igen, hva'? Jeg prøver at spotte dem. Ja, så er du fandme også dum der. Fordi vi spiller på keyboard stemmer. Fuck, han var dum, ham der, mand. Dig? Nej, det må... Typer er ved bombestedet. Sagde jeg overhovedet noget? Ja, det gjorde sgu da. Nå. Typer er... Er der ikke nogen, der går med til at gå totalt pro Engram Mac 10 her, hva'? Nå, man kan jo bede op i det her. Ja, så Gmail står dernede. Se. Ja. Det er mærkeligt i forhold til Xbox og så god grafik. død, Esben, er du død? Nej. Så skyder ham da. Ja. Esben dør lige om lidt. Hvor er den henne? Hallo, hvor er den henne? Gå da væk med dig. Hvor er din sounds? Ja, og for nogle sounds, man. Jeg kan sgu Headset. ikke sound til, jeg er fucking prof. Åh! Whoop! Han er bare død nu. Gå væk med dig. know you're a good man, Hold nu kæft. and that was brings a tear to my eye, and I'm like, whoa, de er dernede! I hope you Esben, han er død. Han er. alone in that hell. And I'm like, whoa, whoa. Did you hear? No Stefan, one det var godt sige stille. Okay. I love you too, you faggot. Yeah, suck my dick. Hvad sker det for alle de faggots? Eller, nej, hvad sker det for, at de kalder hinanden faggots? Hvor fanden løb du henne? You're fucking, I can't say any words, but fucking, Fucking disk. yeah, a noob, yeah. Stefan, du siger ikke noget. Nej, jeg siger det ikke, men ja. Nej, hold din kæft, jeg råber, hvis jeg vil. Fuck, du handicapper at se på. Fucking disk, hvad er det med? Yes, my dear. Jumper, Ron Muller will rape you. Hallo? Shh. Hvad fanden? Nej! Fucking faggot. Fuck, han er sindssyg, Så kan mand. man sige VH, hva'? Du er irriterende. Why you have to be mad for the king? Jeg har et forbi. Hey, why you have to be mad? You're king. Jeg har det forbi. Jeg tror ikke, det er dansk snakker til, Kevin. Hør ham. Why you have to be mad? What do you have to be mad? Why Why you have to be mad? Why you have to be mad? Det er fandme mit Lad fede mig spray. kill mig min armhul, mand. Fucking Lad mig nice købe til, noget. mand. Hun er egentlig grim, mand. Prøv lige se hende. Flyt dig nu, din fede gris, mand. Gå nu væk, mand, og jeg skal forbi! Okay, du croucher. Kæmpe, vi står bare hernede og totalt mærkeligt, ikke? Men så alle de andre bare vinder. Gring.
Simon, gider du godt lade være nu? Det er for sent nu, alt det jeg spærrer mig på. Because! Why you have to be mad, you fucking nose? Why you have to be mad? I am so fat! Han har et problem, ham der. Det kommer new music from med Hans. Skal det? Så du hvordan du lagde bagefter, du var sådan. Why you have to be mad? Så du kan se på det nu. Jo, det er klart. Det er bare lidt sådan. Mulle på banen.